Der er sådan en Hansi Hinterseer over det på en eller anden måde. Hvad? Der er sådan en Hansi Hinterseer over det på en eller anden måde. Sådan en blanding af Kid og Hansi Hinterseer. Det er dejligt. En mashup. Okay. Let's go. Okay, dramatisk intro. Dramatisk intro. De store totoer, de største der. Vi kan blive de store totoer, de største. Kæmpe. I tænker måske, at det her ikke er alt for fedt, men hold din mente, det er bedre gæt. For vi kan blive de store totoer, de største. Totoer, de største, de kæmpe. Og så på tysk. Können sich denken, das ist nicht so hart, aber immerhin ist es besser als geht. Können wir die großen Totoren, der größte, der Riese. Können wir die großen Totoren, for vi kan blive de store. Ej, nu er det helt galt. Ja, jeg tror også, det er galt. For vi kan blive de store. Det er jeres valg. Nu har jeg den følelse. Det er jeres valg. Okay. Det synes jeg, altså, hvis man siger nej til det, ikke? Det var take 2, Jørgen. Håber vi filmer stadig.